Goddag folkens, og velkommen tilbage. Åh, nu lækker. Nå, goddag folkens, og velkommen tilbage. Ja, Lester. Goddag for... Tredje gang. Goddag folkens, og velkommen tilbage til Lego Marvel Superheroes del 3. Sidste episode fik vi jo smadret Dr. Octopus, og det var jo rart. Så har vi ikke ham at døje med mere. Åh, gold. Oh my god. Så mange gange, hvor dybt faldt han? Hvad fuck? Hvad fanden laver han? Det går bare glider. Kæmpe spade. Må jeg ikke skyde hende? Banker hende alligevel. Kom nu! Det lød dog fantastisk godt. Kan du bare en mand? An invisible man. I'm sure they won't mind if we trash the place a little more. Hawkeye, han er forfærdelig god til at skyde med pile. Hvad fuck der var, jeg skulle skyde en pil op. Sidder der en der nu. Okay. Og jeg fandt ud af faktisk, at jeg havde fået begge episoder til at vare lige præcis 15 minutter og 42 sekunder. Begge episoder. Lige præcis så lang tid. Og det synes jeg faktisk var sådan meget sjovt at se, at jeg lige præcis har fået det til. De fyldte faktisk ikke særlig meget, og jeg har masser af plads. Jeg har stadig 500 GB eller sådan noget til rådighed. Og det skal lige sige, min mor kommer nok højst sandsynligt ind i episoden lige hurtigt, fordi jeg har bedt hende om at lave en bolle til mig, for jeg er ret sulten. Og jeg har fået genopfyldt min kaffekop, så jeg er bare klar til at optage det optage maraton. Kloge figurer. Så kunne hun samle lidt gold for mig. Men det er jo det, man kan også free roam i det her spil, fandt jeg ud af, fordi det var Oliver, der sådan set sad og spillede det til start med, og fik idéen ind i mit hoved. Og jeg håber selvfølgelig også stadig, at I kan lide Let's Play'en. Jeg synes selv, det er ret sjovt at spille det her. Men altså, jeg fortsætter i hvert fald med Let's Play'en, uanset hvad. Fordi jeg kan virkelig godt lide den her Let's Play. Jeg synes, det er virkelig fedt spil. Hello! Jeg vil fandme være Hawker igen. Han er sejst. Kunne det ikke bare fyre sådan en lille explosives arrows? Explosives arrows? Invisible. Let's go. Stealth mode. Lol, hun kan også skyde, mens hun er usynlig. Looks like that booth scans for employees. Shouldn't be a problem for you, right? Så er det bare det, jeg er ansat. Tag lige en tår kaffe. Nu begynder missionen officielt. Jeg skal lige sige, at... Nå, okay, det kan jeg sige her bagefter. Lint. Nå, så flygter han. Nu skal vi til at samle guld igen. Cosmic brick.
Det kan være hugget i. Han er fandme nice. Det er utroligt, at en kvinde ordner vores teknologi. Nej, det er rigtigt. Det er grøn, gul, rød og blå. Så det er gul, rød og blå. Got it, motherfuckers! Nå, lad os komme videre. Den her mission har jeg faktisk aldrig klaret. Så der er jeg lidt uden om. Jeg er nået til den, men jeg har aldrig klaret den. Smadrer jeres fine computer. Skal fandme rende mig din sove. Nå, Hawkeye, han kan også explosives. Gør det, at man selv skal bygge et kontrolpanel. Ah, okay. Okay, jeg skal fandme med, at nogen kan skyde. Og pistolen lyder endda godt. Okay, hvad har vi så? Tre kugler. Ja. Gul. Rød. Blå. Han er godt nok funny, ham. Jeg kan lige, han kan få ting frem med sin tankegang. Det er fandme sygt i hovedet. Oh shit. Green Goblin Bomb Alert. Oh, fanden. Han er fandme sjov, hva? Deadpool! Hvorfor er det bare mig, eller var Deadpool ikke også med i den der helikopter der? Han er bare med de steder, hvor man kan komme til skade, eller hvad? Jeg
I need the huggy. Oh, okay, undskyld. Game's over. Catch me if you can. Wanna fight? Oh, wanna fight? Fem heller slås som hende. She's got the guns. What the fuck? Ah! Hi. Smider. All of the skull. Mine. Just mine. My spider sense is tingling. Spider sense again. What is it? Most epic face ever. Yep, det er præcis. Oplyk. Åh, hvad fanden er det? To sek, guys. Åh, shit, det er lidt tæt. Så. Guys, jeg skal lige hurtigt. Guys, jeg tror desværre, jeg bliver nødt til at sætte episoden på pause, og så genoptager jeg den her lige om lidt. Fordi jeg var syg den dag, vi lavede diktat i skolen, og jeg skal til at lave den nu, fordi min lærer har sat den til her i aften, eller her nu, klokken 4. Så jeg sætter lige hurtigt optagelsen på pause, og så genoptager jeg her, når jeg er færdig med den. Okay? Så, vi ses lige om lidt. Okay, folkens, så er jeg tilbage. Det viste sig så, at det sted, hvor jeg skulle lave diktaten, kunne jeg slet ikke få lov at lave diktaten, fordi den ikke ville lade mig logge ind. Så jeg har bare tænkt mig at fortsætte nu. Og ja, det værste var, at jeg prøvede på flere forskellige måder. Jeg prøvede både at slå adblock på, jeg prøvede at bruge Internet Explorer, og jeg prøvede på et tidspunkt også at bruge Firefox, og gjorde det på iPad'en. Og jeg kunne bare slet ikke logge ind overhovedet. Så det... Krapau. Ah, okay. Jeg ville skulle bygge stien først. Every coin wasted is a coin. Jeg må fortsætte. Venom! It is Venom. Oh no, not Venom. Oh no, what the fuck is this? Skyde gæld kvinde. I like it.
Hvad fanden sker der? Toxic containment apparatus. Roman Geared, how nice. My spider sense again. What is it? Oh, great. Looks just like symbiote goo. Them reflexes. Go on. Let's get up there. Go. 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 I want to be the Spider-Man. What happened here? The whole lab's been abandoned. Var det Venom der kom der?
Jeg vil bare gerne have True Believer. Lad mig gætte, jeg skal have en boss battle mod Venom. Jeg skal ikke undre mig. All that precious gold. Og så skal man være hende den liderlige igen. I see. Og hvis de der to skal vende den der. I see. Fucking flugor, ikke? I want to be Spidey. So I need to believe. Yes. Get up. Thank you.
Er der ikke et eller andet her, man kan gøre? Skal jeg bare tilbage, eller hvad? Nej, det skal jeg altså ikke. Jeg skal den her vej. Og så ind ad der, jeg er sikker på. Det er bare lige med vogn. Nåååååh, det er skide Venom slat der. Så er jeg synlig igen. Der. Så med dem der var et eller andet. Jeg har altså et eller andet besøgeligt over det her. Jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal, men jeg ved... Jeg ved hvad fanden det er jeg skal. Hvad er det der for noget? To sek, guys. Jeg skal lige tjekke efter noget. Jeg sætter lige hurtigt på pause. Et øjeblik. Okay, folkens. Så er jeg tilbage. Det var lige min lærer, der svarede mig. Fordi at jeg skrev til ham, at jeg ikke rigtig kunne logge ind på den der diktat-ting der. Og så sagde han, at det var i orden. Det kunne jeg ikke rigtig gøre noget ved. Okay, Så hvis du faktisk skal gøre her... Siger noget, men jeg skal gøre et eller andet med dem her. Hvad fuck? Eller nu er... Hvad skal jeg... Der er ikke engang nogen hacker. Tænkes det, jeg kan gøre noget ved. Må det være et eller andet? Jeg kan løbe den anden vej. Eller der er en. Det er altså underligt det her.
Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har på en eller anden måde en fornemmelse af, at jeg skal gøre. Ah, I see. Så nu stiller han sig bare der. Hvis jeg skulle gøre et eller andet med dem. Selvfølgelig. Åh. Tror så med den motor derinde. Nej. Wow, han bygger hurtigt. Okay, så vi ved, ven om han kan lide lyd. Vi gemmer lige hurtigt. Nu behøver jeg ikke fokusere på at samle penge sammen, men vi er stadigvæk gode nok at have. Det lækker lidt, synes jeg. Go on, Spidey. Så bryder Venom så åbenbart heller ikke om. Ej, det var smart. Disgusting. Så gætter jeg på det nu, jeg får Venom. Bare tre pile på hver, det bringer en combo. Men det er faktisk rigtigt, jeg husker også, Spider-Man 3, at Venom han ikke bryder sig om lyd. Det rocker det her. Oh shit, jeg skal slås.
Meget flot. Er vi det? Nå, jamen, så må vi da hellere slås mod dig, Venom. Er det mindst, så synker jeg ikke i her. Jeg har nogle penge. Hold nu, hvorfor sker det ikke mig. Hey, wow, det er faktisk ikke mærke til nu, at der sker det der oppe i hjørnet ved hans character, så er det bare det billede, så billedet rent faktisk bevæger sig. Jeg får mig træt af dem her. Kan jeg få der mange? Jeg ved, skal jeg anvende den her, jeg ved ikke hvad. Ah, I see. Det var fandme alligevel noget. Hvorfor satan? Skal der slåses?
bliver nok en ekstra lang episode, det her. Jeg mener, da jeg gik ud og tjekkede, der havde jeg allerede optaget 13 minutter, eller sådan noget. Det var en sen lang tid. Det kan han ikke lide. Han hopper ned. Så! Hvor hurtigt de var videre. Ah, Legolas. Det var det? Yes. Jamen, symbiotforsker. Venom! Ah! Jeg kan godt lide Hulk, han skriger. Eller også er det en eller anden. Fortsæt historien. Og for fanden, eller for fanden han sikkert bare til Bruce Banner. Raft. You're up. Coffee. Ah, det er en god Hulk. Det er en god Hulk, hvad man gør. Og han lavede god kaffe. God Hulk. Jeg kunne godt tænke mig en Hulk til at løbe rundt herhjemme. Som lige engang kunne sige hej til. Bare lige en gang imellem. Jeg tror lige efter den her episode begynder at lægge første episode op, og så ASAP. Godt så. Igen, tusind tak for det med, folkens. Jeg håber, I nyder episode 3 af min super, eller Lego Marvel Super Heroes Let's Play. Jeg er Madde.dk, vi fortsætter her lige om lidt efter, jeg har lagt første episode op. Igen, vi ses, håber I vil se med. Husk at gå ind og like min Facebook, alt det gejl der. Subscribe, hvis I vil se mere, alt det fisk der. Det skal vi ikke til at snakke om. Hej, hej.